Så er vi her igen. Hey! Ja, Anders han kommer op igen, og så tror vi, at vi prøver at kigge over på den anden side og få mine lidt og forhåbentlig finde nogle fede ting. Tag lige noget træ med. God idé. Der var lige 3 her nemlig, jeg lige kunne Jeg nakke. har også en workbench med. Super. Jeg fælder lidt mere saplings. Jeg skulle lige til at sige, sæt dem lige igen, sådan, så vi kommer tilbage til noget træ. Vi har sat rimelig mange faktisk. Prøv at se det bjerg derovre, mand. Det er for vildt. Det skal vi ind i. Yeah. Og jeg tænker bare, at vi lige laver en lille omkreds her, og så prøv at se det derovre også. Det ser også bare for ondt ud. Hvor fanden er du henne? Ja, på en anden ø. Jeg er lige i gang med noget. Ej, Anders, du er så langsom. Jeg kommer lige med lidt, man. Du er så slow, du er så slow, du er så slow, du er så slow. Lad nu være med at skabe dig, mand. Undskyld. Jeg har en øl. Jeg har bare en cola. Okay, jeg mangler mad. Kan jeg foregive mad? Nej. Nope. Altså, jeg har ikke haft noget at spise i 100 år nu, heller. Man healer bare ikke, eller hvad? Nej, men kun når man har fuld spise, eller Jamen, det er det, jeg siger. Det er det eneste, der sker ved, at man ikke har noget. Ja, den er også vildt, det næste bjerg, mand. Hvor det ser det sindssygt ud. Det er et fedt sted, det her. I like it. I like it a lot, yes. Kom nu. Så. Ja, jeg er rolig, mand. Jamen, hvordan kan det tage så lang tid for dig? Det er jo Jeg er lige ved at bygge. Men du skal ikke bygge. Men jeg vil gøre det hyggeligt for helvede. Det skal ikke være hyggeligt. Jo, det skal. Mit hus er altid hyggeligt. Kan du ikke tage nogle ladders med, nogle stiger med? Nej, Det kunne være nice. det kan jeg ikke. Nu skal man bare bruge så mange, fordi der ikke må være et mellemrum imellem længere. Sandt. Ja, jeg kommer nu. Jeg er heller ikke kommet langt ned. Jeg har set for. Jeg siger 2 for, jeg siger 3 for, jeg siger 4 for. Jeg siger 5 for, jeg siger 6 for. Du kan også se et hul lige om lidt. Kan du se mig? Nej, jeg faldt lige i søvn, fordi jeg talte for. Kig. Hej hej. Fuck! Nå, hvordan kommer jeg så lige derned? Det ved jeg ikke, du var jo ikke med lige før. Så må du grave den lidt bredere. Grav en blok lige ved siden af. Nej. Så går jeg bare tilbage og bygger mit eget Du hus. kan med god sikkerhed grave lige. Nej, du skal være med, kom nu. Nej. Du kan med god samvittighed grave ned i en af siderne, fordi det har jeg jo ligesom tjekket, at der ikke er noget farligt. God samvittighed. Det er ikke for, at jeg får dårlig samvittighed at grave siden af. Jo, det ville jeg gøre, hvis jeg var der. Ja, okay. Eller det ville jeg jo så ikke, fordi det har jeg lige sagt, du ikke vil. Men Okay, jeg er ikke helt med. det er jeg ikke. Jeg tror ikke, det er meningen. Jeg synes, jeg er ved at komme langt ned, mand. Men det er sikkert ikke, fordi det her fucking bjerg er så højt. Hej! Nej, tak. Der stiger der, værsgo. Ja, tak.
Hvorfor fanden kan jeg ikke få det der? Det er fordi min inventory bare... Stop nu! Så folk, så er der en cliffhang lige der! efter 3 minutter. Efter 5 minutter. Det bliver en spændende episode den næste. Jeg aner faktisk ikke, hvor jeg er henne. Jeg er ikke over på den der top, der jeg kan rigtig komme op. Derovre der er et højt bjerg, du må den vej. No. Jeg kan se lys, det er fint. Den vej, hvordan fuck kommer jeg op? Du har ikke nok stiger med. What the fuck? Der er rimelig meget træ. Når du har lavet stiger. Ja. Det er derfor jeg faldt ned. Jeg var ved at sætte dem. Det gik ikke så godt. Hold nu op, creeper. Gå væk med dig. Ej, jeg er selvfølgelig ved at blive mørk lige det jeg dør, man. Hvor det var træls. Det var ret scary. Okay, hvorfor er den creeper så intellektuel? Intellektuel. Ja, der er fucking klog, jeg ved ikke hvad den laver. Så går jeg sådan en speciel vej, sådan, så den ikke kan følge med. Så går den bare samme vej, den er helt ligeglad med alt andet. Jeg tror jeg har været her før, der er dødt overalt. Sådan lange rækker opad. Jeg vil gerne have mine ting igen egentlig. Ja, det skal nok også få, jeg har bare samlet den op, for at det ligesom ikke bare gik til grunde. Har du lavet stiger hele vejen? Nej, for jeg byggede stiger bare lige ved siden af dine. Jeg havde ikke set, at du havde begyndt. Jeg ved ikke særlig meget, jeg har noget at lave. Og alligevel næsten hele det stykke, jeg også lige lagde. Jeg er på vej over din noget så farlige bro lige nu. Sikkerhed selv. Og der er skeletter, der er klar til at sige velkommen til mig. Nej, hvor fedt! Det er så hyggeligt. Spring! Okay, der er et skelet lige over hovedet på mig. Hvor er du henne? Der er du. Jeg har fået et sheep! Der står og beskytter mig. Wow, ikke kommer ned, mand. Sådan. Going down. Der var skelettet. Må jeg få mine ting? Ja. Hallo. Og jeg får den med ringe durability, hvor er du sød. Det var vel det du havde. Right. Har du noget træ også? Jamen jeg forsøger at kaste det ud til dig. Stille og roligt. Står og kaster direkte ind i væggen, din spade. Så stil dig ind i væggen, mand. Gør jeg også. Sådan der. Nu har du fået rigeligt. Jeg har fået 2 stykker wood. Du er sgu heldig. Giv mig noget wood. Så giv mig noget wood, mand. Bare en hak. Værsgo. Tak her. Hvor mange stykker ting har du tilbage, lader? 2. Nå, er det nok? Nu tror jeg ikke helt. Men der er en her, der hænger også nogen her på siden. Den flyver ned i hovedet på dig lige om lidt, tror jeg. Du tager samme tur som mig. Nej, det var ikke mig, der flyver ned i hovedet, det var den. Hvorfor en? Ladders. Nå. Jeg har 10 latter på mig nu. Fedt nok. Jamen, så gå lige op og sæt resten af turen. Halløj. Så graver jeg længere ned, Jens. Jeg hugger lige de der ting der, så ruller nok ned i hovedet på dig. Er det en tanke, der skal være en lille station her, eller hvad? Nej, det var bare lige så jeg kunne lave en flere ladders. Jamen, det kan vi da godt lige lave. Sådan der. Værsgo. Nej, jeg fik den selv. Lad bare se.
Sådan, så er der hele vejen op. Fedt. Så kan du begynde i siden her. Jeg håber på at ramme en natural cape på et eller andet tidspunkt. Natural Cape. Natural. Naturlig. Naturligvis, mine herrer. Eller... Sådan. Jeg smed en masse diger ned til dig, så du kommer op igen. Eller sådan lidt af vejen i hvert fald. Nu kan Larsen. Jeg smutter igen. Hej hej. Nå. Ude godt, hjemme bedst. Fair nok. Så håber jeg, Ej, og der er skeletter her, der også siger velkommen til mig. Var fedt. det er for at fortælle dig, at du bør nok blive hernede. Det de sagde sgu da også hej til mig, da jeg var hernede, mand. Det er indenfor. Phew. What? Kom nu. Hvad fuck sker der? Nu må der da for helvede snart ske noget. Ikke nødvendigvis, min gode herre. Jamen, det kan ikke passe noget så fantastisk som sådan en stor klippe ikke lige har et eller andet fedt at byde på. Når du har ikke fået nogen materialer endnu. Intet. Zero hat og intet nede. Nu er der simpelthen dirt. Betyder det ikke noget? Er du har fundet dirt? Ja, der er lige blevet dirt med det hele. Det betyder der hvis der er dirt, tror jeg nok. Hey, der var noget jern. Woo! Vores første jern! Efter vi er døde. Ja, præcis. Efter vi døde. Det var ingen hensyn til at have dig, Thomas. You just have to know to mention, var det jeg ville sige. Men jeg mistede det. Fordi jeg lige koncentrerede mig om åbenbart at slutte dirt. Fedt, at det kan udlægge min koncentration. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Det lyder fedt. Og så var der kun en. Nå, okay, der var en til. Jeg synes også, det var tavligt, der kun skulle være en blok. Wow! What the fuck? Nå, det var fordi den gik i stykker. Jeg troede, det blev skudt efter mig eller andet. Jeg blev opslugt af musikken af Minecraft. Jeg får altså et chok hver gang ting går i stykker, du. Det er jo helt vildt så aggressivt det lyder. Hvad sker der, mand? Det er bare sådan, at du bliver reddet halsen over på det. Fuldstændig går bare amok. Okay, lige nu. Så døde den dværg hos dig også. Ja. Men altså, nu kan du ikke sige farvel til folk. Nej. Det er da trist. Det er det. Men nogle gange ikke også, Thomas, så må man bare sige farvel på ting, man ikke kan. Farvel på ting, man ikke kan. Fantastisk. Du må godt citere mig for det. Jamen det bliver du helt automatisk på tid. Ja. Jeg håber seriøst, jeg finder et eller andet hernede. Skal jeg ikke. Ellers bliver det her pænt sygt. Så kommer hele næste episode til at handle om, at jeg skal op igen.
So fucking exciting. Ja, præcis. Nå, der var kul her. Så lidt finder jeg der, det skal man ikke sige. Jeg har fundet en iron og noget kul. Så der sker lidt. Det må være The Cliff fucking Hanger. Fordi at tiden er gået. Anders, det går fandme snart. Og nu banner jeg også, så slemt er det. Det er faktisk lidt vildt. Du er dit ordentlige menneske, som normalt aldrig nogensinde banner. Jamen præcis, altså. Jeg er så pæn og... Pæn. Ja. Okay. Ka-ching. Nå, det var det, åbenbart. Jamen, hvis du er deroppe et sted, Anders, så vinker jeg til dig. Ja, men jeg vinker igen. Ses, folkens. Yay.